Det jeg søger i et job, det er alle de gode ting. Sikkerhed, fleksibilitet, udlandsrejse, gode kollegaer, god barselsordning, fællesskab. Ja, så fleksibilitet, det er meget vigtigt for mig også. Hjemmearbejdsplads. At man også kan have et godt kontor. God løn, selvfølgelig. Det jeg kan med kompetencer, det er scripting-sprog. Specielt Ruby, Perl, Python, og de minder jo så også til gengæld om Java og C. Når man først kan alle de sprog, så er der ikke langt til det næste. Jeg har haft erfaring fra virksomhed, bioteknologivirksomhed, med Exicon, og en anden erfaring fra Novak, hvor jeg har siddet og brugt de her scripting-sprog til at kombinere dataanalyse og udvikling af deres HTML, så de kan komme videre med deres færdige produkter og komme i laboratoriet og teste det.